Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til vores Project Ozone Light-serie her. Mange tak for jeres meget positive feedback. Lad os lige se, om I kan få ham her til at komme herover. Fordi de her... Okay, det kunne vi så ikke. Fordi han løb bare ned. Jeg tror, han ville teleport. De her... jeg har lavet nogle flere tools. Vi lavede den her sidste gang en hakke. Jeg har lavet en skovl. Og har lavet en hatchet. Og de her tools her, de har simpelthen så meget damage, at du kan stort set one-shot hvad som helst med dem. Så, nej. Nu skal du ikke skubbe noget ud over, hvis jeg kan ramme ham der. Sådan. Okay. Så jeg vil bare lige vise jer, at de her våben her, eller de her, det er faktisk bare tools jo. Hvad er det der hen? Nå, det er ham der, den lille gut der. Okay. Se, den her, den har, det står med blot dernede, 24,9 attack damage. Den her har 22,65, og den her har 27,65. Og hvis vi tager et diamantsvær, det har 7, eller sådan noget. Altså, det har 7 attack damage. Så det er meget, meget bedre. Og et monster, et almindeligt monster, det har 20 i health, ligesom vi har. Vi har 10 hjerter, men hver af dem er 2 halve hjerter. Så det her, det er nok til at one-shot de fleste monster. Så det er rigtig fedt. Lad os lige se, hvad vi fik her. Okay, det var meget rart med noget obsidian der. Og vi fik en Friend of Pearl. Okay, Friend of Pearl, dem kan du bruge til at tæmme en Enderman. Men du kan gøre noget andet. Du kan putte den ind i en Ender. Jeg har vist nogle Ender Pearls herinde. Prøv lige vent. Hvis vi går herind, putter Ender Pearls ind i den her, så har vi to derinde. Men hvis jeg putter den her ind i, så har de det samme NBT-tag. Så den bliver simpelthen lavet om til en Ender Pearl, de der Friend of Pearls. Så det er rigtig fedt. Lad os lige putte alt det her væk. Vi fik noget redstone, det er også godt, det skal vi bruge. En diamant horse armor, den kan vi smelte ned senere. En lava charm, den gør sådan, at vi ikke tager skade, når vi falder i lava. I kan se ovenover min liv og min armor bare nede i bunden, der kommer sådan nogle lava-ikoner. Det betyder, at jeg tager meget mindre skade, hvis jeg falder i lava nu. Så det var meget godt at finde den. Lad os lige putte det der væk. Der er nogle af de her ting, vi ikke skal bruge. Den der kan vi smelte ned for jern, men det har vi ikke brug for. Jeg har grindet noget mere siden sidst. Vi har fået lidt flere ting her. Så det er rigtig fedt. Vi har også noget redstone derinde. Det første, jeg lige vil gøre, og noget, som mange har spurgt mig om, det er, hvordan du veinminer. Så hvis vi lige tager og planter et træ her, så kan jeg vise, hvordan du veinminer. Jeg ved ikke, om det ikke er sat op per default op i modpacken, men hvis du så trykker på escape, og går ind i options, og så går ind i controls, og så scroller ned her, så hedder det ikke Vainminer, den her pack her, den her modpack. Det hedder... Hvor den henne? Det var for langt. Det hedder Ore Excavation. Og der skal du finde den, der hedder Excavate herovre. Og så klikker du på den her, og så vælger du en eller anden knap, du gerne vil bruge. Det kan sådan set være hvad som helst. Det kan også være en knap på din mus, hvis du har lyst til det. Jeg bruger den knap, der er til venstre for et-tallet og ovenover tabulering. Den, der er sådan et halvt tegn. Den holder jeg nede, og så slår jeg på et eller andet. Sådan, og så veinminer det på den her måde. Og det er den måde, jeg slår det til på. Og så kan man vist også skrive veinminer. Nej, det er ikke. Der er ikke veinminer, det hedder orkskvæsen. For mig der fungerer det, når jeg gør sådan der, så det kan I prøve at gøre, og det håber jeg, det hjælper jer. Lad os se, den her over, vores smeltery, det har jeg gjort lidt større, og det jeg har gjort... For at få det her, det er ikke at lave grout. Jeg har simpelthen taget noget compressed cobblestone, og du laver du ved at bare putte 9 cobblestone sammen. Så hvis vi tager det her, sådan, så får vi compressed cobblestone. Og når du smider det ind i dit smeltery her, det smelter rigtig hurtigt, så får du det her, der hedder seared stone. Det kan du så hælde ud. Det var det forkerte. Vi skal lige vælge det, så det er nederst. Det kan du så hælde ud. Sådan. Og så får du simpelthen de her, dem her, seared bricks. Det er dem, vi får ud af grout også. Hvis du hælder det ud i det her bassin, så får du disse her, seared stone. Og så til sammen, der kan du bruge dem her. Du tager de her seared stone, så putter du dem herop, så får du noget, der hedder pavers. Sådan. Og så putter du dem ind i en gang mere, og så får du de her bricks her. Og de her bricks, de er rigtig gode, fordi... Det er dem, du bruger til at lave dit smeltery større. Så der kan vi lige gøre sådan her. Og så kan vi simpelthen gøre dit smeltery højere, så det kan have flere items inden i sig. Så der vil lige sådan en der på.
og så fjerner vi den der. Så det er den måde, du kan lave flere af de her på. Som sagt, når du får dem her ud, så putter du bare her ind i to gange, og så får du de her set bricks her. Så dem putter vi lige derind, og nu har vi masser af cobblestone derinde. Men det er noget rigtig bøvl at tage tingene ud en af gangen, så det vil jeg gerne automatisere en lille smule. Så hvis vi tager vores redstone her, vi kan lige lægge den der ind i, så tager vi nogle pinde, to, det ser jeg nok, og så laver vi lige, det er ikke sådan, man gør, sådan. Så skal vi have noget smooth stone, og så kan vi nemlig lave noget, der hedder en clock, som er herovre. Og det, den gør, det er, at den står og højreklikker for dig, den sender et redstone signal. Og der skal du bruge smooth stone, redstone og en fakkel, en redstone fakkel, og så får du sådan en af de her clocks her. Den kan vi så putte herover på. Whoop. Hvis jeg sætter den der på, så vil den højreklikke på den der hele tiden. Så når jeg tager den der ud, så højreklikker den igen med det samme. Sådan. Og så tager den simpelthen tingene ud for dig. Og vi kan så automatisere det endnu mere ved at... jeg putter lige nogle af de her ting væk. Undskyld, jeg rydder lidt op. Så skal vi have lavet nogle hoppers. Så jeg havde noget jern herinde. Har jeg ikke? Jeg har ikke så meget jern. Okay, men vi skal også kunne bruge sådan der. Så vi tager en kiste, som jeg har der, og så laver vi lige en hopper. Det kan vi nemlig godt finde ud af. Det har vi prøvet før. Sådan. Og så tager vi en anden kiste. Vi tager lige to af dem her, og så går vi herover. Og så nedenunder her skal vi lige lave noget. Så vi skal lige åbne her. Vær forsigtig med den her, fordi den er lidt voldsom. Okay, så sætter vi en kiste her. Bum, bum. Og så grunden til at åbne her, det er fordi, jeg skal have lov til at højreklikke med hopperen ind i kisten der. Og så kan vi så putte den der tilbage. Up, væk med dig. Og nu vil det så stå og højreklikke hele tiden og hælde ud i den der, og så hælde derned, den bliver hævet ud af den der hopper, og så rører det herind i. Og det du så har nederst herinde, det vil så bare blive hævet ud og puttet ned i den her hele tiden. Så skal du ikke stå og højreklikke her hele tiden. Hvis du har lyst til at slå den fra, så skal du lave et håndtag. Således. Og så kan du shift-klikke det der på, og så kan du slukke for den der. Så holder den op med at være animeret, som I kan se. Og når den er slukket, så står den ikke at højreklikke længere. Og på den måde, så kan du for eksempel skifte, nu vil jeg have guld ud i stedet for, og så tænde den. Og så hælder den de der ting ud. Så vi kan også sætte en herover og få den til at tage blok ud, hvis det er det, vi har lyst til. Men jeg vil bare lige vise jer, at det her det er en simpel måde at automatisere, at du tager tingene ud fra dit smeltery. Jeg kunne godt tænke mig at have en af de her ender pouch og have ting i. Fordi det er rart at have noget mere inventory plads, men det er også rart, at hvis du dør, så mister du ikke de ting, der er i din ender pouch. Så for at lave sådan en, der skal vi have læder, som vi ikke har lige nu. Og der kan du lave noget, der hedder drying racks her. Det er bare tre half slabs, og så får du noget, der hedder drying rack. Så kan du hænge dem hvor som helst du vil. Nu hænger vi dem bare her. Og så tager vi lige noget af det her rotten flesh, og så hænger vi det der, bare ved at højreklikke på det. Og det går rimelig hurtigt. I kan se heroppe, den er allerede i gang med at lave det. Så tager vi en læder, vi fik fra at mytificere en ko. Vi skal bruge en ender pearl. Og så skal vi bruge noget blaze powder, som jeg har fået ved at si dust igennem de her iron stiffened mesh. Jeg opgraderede alle dem her til iron stiffened mesh. Og se, nu er det her, er det ved at være færdigt? Jeg tror, det er ved at være færdigt. Så har vi tre læder og det der. Så burde vi kunne lave den her. Nej, vi mangler en uld. Det har vi også herinde fra alt vores string. Sådan. Hvis du scroller på hjulet, så laver den tingene til dig. Så nu kan vi få den her ud. Og så kan vi så bruge den til at putte vores items ind i, vi ikke skal bruge hele tiden. Og så ligesom have en måde at opbevare vores ting på. Og nu tror jeg kom til at putte selve enderpouchen ind i min enderpouch. Det kan du godt komme til. Nu bliver jeg nødt til at lave en ny... Godt, jeg har ekstra det her. Så må jeg lave en ekstra enderpouch. Det var lidt dumt af mig, men det kan du komme til. Så jeg vil lave en enderpouch mere, så kan vi prøve at kigge i den sammen og se, om min enderpouch er inde i den. Så er den ved at være færdig, den her drying rack. Kom så, you can do it. Tak. Okay, så prøver vi at lave en mere. Det gør ikke noget at lave flere, fordi vi skal nok få brug for dem. Lad os prøve at kigge ind i den. Ja, se, der ligger min anden enderpouch. Det var rigtig dumt. Så det skal du passe på med, det kan du godt komme til. Så lad os lige putte den et andet sted hen. Så vi kan, hvis vi kommer til at gøre det igen, så har vi en ekstra ender pouch. Det vil være rigtig lækkert. Nå, der er spawnet nogle flere ting herude. Lad os lige sove. Der er både spawnet nogle monster og nogle køer. Så lad os lige prøve at se, hvad det er for nogle køer.
Og så lige sove, så vi ikke får de der monster til at spawne endnu flere. Så vi lader lige ham der være. Så tager vi ham der med min hakke. Og af. Dig med min hakke. Nej. Jeg så godt, der er creeper. Sådan. Og dig. Han røg ud over. Okay. Vi fik nogle forskellige ting. Hvad er du? Inferium. Det er ikke særlig godt, er det? Ej, det er det allerførste materiale, vi får. Det er det der. Det får vi fra alle ting. Så den er der ingen grund til at gemme den her ko. Så lad os mørte den, så vi får noget mad og noget ting. Hvad er du? Refined Obsidian. Det kan jeg ikke huske, om det er godt. Og du er Infinity. Infinity, det er vist nok noget, der er super godt, hvis jeg husker korrekt. Det er noget med, at vi kan... Jeg kan ikke malke den endnu. De skal have lov til at gå i 5 minutter fra de spawner til, du kan malke dem. Så de der to, de får lige lov til at gå der. Men jeg tror nok, det der Infinity, det er rigtig godt. Det synes jeg, jeg har hørt noget om. Det kan I lige skrive til mig ned i kommentarerne. Vi skal i gang med at lave noget mere lava. Så jeg vil lige lave en tank, som der kan opbevare lava. Den har vi herinde. Der var nogle iron bars og noget jern og et stykke glas. Så har vi den. Den kan vi nemlig sætte ved siden af for eksempel den her. Boop. Og så kan vi højreklikke på den, og så kan vi sige, at den side, der vender ind mod den her crucible, det kan vi sætte til at pull. Og så hvis der er noget lava inde i den der tank, eller inde i den her crucible herinde, så vil det blive hævet ud og ryge ind i den her tank her. I kan se, hvordan det langsomt bliver taget ud. Efterhånden som det der, det bliver lavet om til lava, så bliver det taget ud og ind i den her tank. Og det skal vi bruge senere, så det er rigtig godt. Jeg vil også gerne lave en cleaver. Hvis vi nu ser en carbon cleaver, den her, den har 41 attack damage i stedet for de her 25. Så det er stadig rigtig godt, men den har også noget, der hedder beheading. Og når vi nu skal til at slås med wither skeletons og sådan noget, og zombier og skeletons og enderman og sådan noget, så har man brug for deres hoveder engang imellem, så er det godt at have beheading. Og for at lave en cleaver, der bliver vi nødt til at opgradere vores toolstation. Så vi samler vores toolstation op. Så putter vi den her ind i. Så skal vi bruge 4 jernblokke på den her måde. Og så 3 af de her seared bricks. Og så får vi en toolstation. Sådan. Og så herinde kan vi så lave en cleaver. Og der kan vi se, at vi skal bruge en tough tool rod. Large sword blade, det er det der. En large plate, det er den derop. Og så endnu en tough tool rod. Og dem har jeg ikke, så der skal jeg gå ind og sige, at vi skulle have en large plate, og vi skulle have en, det der, det er et large sword blade, det er cleaver bladet. Så skulle vi have en tough tool rod, så putter vi dem herover i, sammen med cobblestone, og så ved I, så kender I det her, som vi har gjort før, nemlig at vi hælder guld ud over dem, og så får vi lavet en cleaver. Så det vil jeg lige gøre, og så kommer jeg tilbage til jer lige om lidt. Så har vi de der tre. Sådan. Glimrende. Okay. Der er spawnet lidt flere køer derude, men dem venter vi lige ved med at kigge på. Det kigger vi på lidt senere. Sidste gang lovede jeg at vise jer, hvordan man laver slime, uden at finde slimeøer, eller uden at finde en slime, altså et slime monster. Der kunne du bruge det, der hedder Rotten Flesh. Men hvis du ikke har noget af det, og du har slået zombier ihjel, så får du nogle gange de her zombiehjerter. Dem kan du putte herop, og så får du simpelthen Rotten Flesh af det. Dem kan du smide herind i, og så smelter de. Og så kan I nok gætte, hvad vi får. Så får vi noget, der hedder blod. Jo, nå. Blod, det kan vi så hælde ud. Koaguleret blod her. Hvorfor? Var det ikke nok? Det var ikke nok. Jo. Nå, men hvis du har nok af det, og hælder det ud, så bliver det til en blood. Jeg tror, det var nok. Det her. Så bliver det til koaguleret blod. Og det kan du simpelthen få ved at smelte det. Jeg kan ikke se, hvorfor vil den ikke vise mig det. Drying rack. Nå, nej, okay. Men det fungerer ligesom det fungerer ligesom slime. I kan se, man kan bruge det i opskrifter, hvor du normalt skal bruge slime. Så hvis du har nok af det der lad os se, recipe på det der herinde. Blod, der skal du bruge 160 ml, og så får du en af de her koagulerede blod. Og dem kan du så bruge, og de fungerer på samme måde som slime, som slime balls. Så det var lidt ærgerligt, at vi ikke havde nok, men det får man hurtigt, hvis du har en mob frem eller et eller andet. Det skal vi føre dig også at se på et tidspunkt. Lad os se, hvad har vi derinde nu? Lad os tænde den. Der er noget guld, og noget seared stone, og noget jern, godt nok. Det kan godt bare få lov til at stå og hælde ud. Så kan jeg godt tænke mig at få lavet noget obsidian, så vi kan komme til nether.
fordi der er en masse fede ting i Nether. Og der skal vi så bruge noget, der hedder conduits. Vi skal bruge fluid conduits. Vi kan enten bruge dem her, eller dem her. Men dem her, de skal bruge fusion quartz, fusion base quartz. Jeg ved ikke, hvordan vi laver det her. Hvordan laver vi fused quartz? Så vil den ikke vise det. Fused quartz? Nej, det skal vi lave herinde i. Okay, det skal vi have nether quartz, så det kan vi ikke gøre nu. Men det her, der skal vi bare have quite clear glass. Og det får du ved at smide... se, hvor har vi det henne? Jeg har det faktisk her. Men hvis du tager dust, så vi ser recipe på den her, og du putter dust ind i en almindelig ovn, så får du quite clear glass. Derudover så skal vi bruge det her, det hedder conduit binder, og det får du ved hjælp af gravel, sand og clay, på samme måde vi laver grout, men bare en lidt anden opskrift. Og så smelter du det, jeg har det herinde, sådan. Og det vil sige, nu har vi de ting, vi kan bruge til at lave de her fluid conduits. Lad os bare lave dem alle sammen. Fluid conduits kan kun tage ting, flydende væsker nedad. Det bliver simpelthen påvirket af tyngdekraften. Så jeg kan ikke få for eksempel lava til at flyde op og et eller andet sted hen. Så hvis jeg skal have fluid til at komme ned et eller andet sted, så skal vi have det til at løbe nedad. Lad os lige prøve at tage den her, hvis vi kan. Kan jeg stille den her? Og så putte en af dem her på her. Bup, sådan. Og så... Og det er ikke så godt, fordi vi skal nedenunder. Vi skal få adgang til den, der er nedenunder. Det er ikke så godt. Lad os lige samle det her op igen, og samle den der op igen, og den der. Okay? Så lad os prøve at sætte det lidt højere op. Hvis nu sætter det ud for den der. Jeg flytter det senere. Jeg vil bare lige se, om det her det fungerer. Så der er den der på der, med den her fluid tank ovenpå her. Boop. Og så vi siger til den der, at den skal... Extract, always active, så tager det ud herfra, så kommer det ind i den der, aha, og så kan vi så tage vores spand med vand, joink, og så kan vi hælde det ud over her, men vi skal nok lige have nogle blokke rundt om, så hvis vi nu siger sådan her, sæt en blok der, og sæt en blok der, og så tager den der væk, og så kan vi hælde vandet i den her, sådan. Så kommer lavaen. Nu bliver det der lavet om til obsidian. Så kan vi så lave, hvis vi har jern, det har vi, og vi har en kiste, så kan vi lave en med dem her, I godt husk, vi lavede tidligere også. En hopperfætter. Sådan. Så kan vi sætte den på, vi skal bruge en kiste mere. Her. Så sætter vi bare en kiste der, og så sætter vi hopperen, så den peger. Ved shift-klik på kisten, så peger den ind i der. Og nu kommer obsidian så herind i, så den tager det lava, der er i den der. Så hvis vi ser, at vi har en spand lava her, så hælder det ind i der. Det bliver øjeblikkeligt hældt ind i den her barrel. Og så bliver det lavet om til obsidian. Så nu skal vi bare have lavet sådan, så det her setup her, vi har med den her lava barrel her, det putter lavaen ind i den her, så vil det automatisk blive lavet om til obsidian. Det synes jeg er rigtig smart. En anden ting, det er den her cleaver her, jeg arbejder på. Jeg har lavet selve swordbladet, det store swordblade, det har jeg lavet ud af carbon. Og en af de her tough tool rods har jeg også lavet ud af carbon. Jeg ville lave det hele, men jeg havde ikke nok til det, så jeg lavede de andre to ud af jern. Altså pladen, og så den anden tough tool rod. Og så får vi herovre, I kan se, at den har 27 attack damage, men den har også noget, der hedder hellish, magnetic og beheading. Og det, det betyder hellish, det gør, at det gør mere skade mod monster, der ikke er fra nether. Det vil sige alle andre monster. Magnetic gør, at når du slår noget ihjel, så er svært magnetisk, og det vil sige, at de items, som monsteren dropper, er der en god chance for at flyve hen til dig, og du samler dem op. Og beheading gør, at du at der er en større chance for, at du får hovedet fra monsteret. Så hvis vi tager det ud, så kan vi prøve. Det kan være, der er en ko herude, vi kan afprøve det på. Hvad var du? Du var molten obsidian. Bare molten obsidian. Er det noget specielt? Er det ikke bare flydende? Er det ikke bare flydende obsidian? Molten obsidian. Prøv lige at vente. Kan jeg højreklik, så har vi molten obsidian. Kan jeg bare hælde det ind i mit... kan jeg hælde det ind i den her over? Så skal vi putte det på den der. Så kommer det her ind i. Tre blocks. Kan jeg så bare hælde det ud her? Jamen, det er jo meget smart. Og så får vi simpelthen en obsidian-blok ud af det her, tror jeg.
Den her, den lød tør. Lad os lige slukke for den der, så fjerner den. Vi mister en lille smule karbon, men det er altså ikke lige noget at gøre ved. Sådan går det nogle gange. Stil den der tilbage, og vi skal have den der tilbage. Sådan. Så fik vi en obsidian blok. Nice. Så den der ko der, den giver molten obsidian. Det var cool nok. Så det er bare flydende obsidian. Lad os lige lukke dem her. Vi skal også have lavet en mob farm, men det må vi kigge på senere. Vi havde den her infinity ko. Kan vi mærke dig nu? Joink. Hvad har vi ellers? Vi har brass. Det kan vi lave. Clay, det skal vi i hvert fald ikke bruge. Og iridium. Hvad skal jeg bruge iridium til? Iridium. Jeg kan ikke stave. Hvad kan vi bruge det til? Iridium block. Det er et materiale, vi kan bruge herinde. Er det godt? Hvor er der... Lad os prøve at sige... blade, sword... cleaver. Fordi det kan vi sammenligne. Den gør 13 skade. En iridium cleaver. Og hvis vi så sammenligner det med... for eksempel det der, vi havde lige før, hvor vi havde carbon... Du kan ikke skrive hele ordet. Du kan bare skrive noget af det, og så finder den selv ud af det. Det er rigtig smart. Den gør 43, så det er ikke så godt som det andet. Så vi kan måske prøve det her svær på en af dem der. Ham der skal vi ikke slå ihjel. Brass, det er bare at smelte nogle ting sammen, så det kan vi bruge. Sådan. Og clay. Og dig. Sådan. Okay. Som sagt, så gælder det om at slå dem ihjel, fordi så får du flere til at spore. Så jeg vil lige se, om jeg kan få på en eller anden måde det her lava-generation her til at ryge herover i. Så vi skal også have fundet en måde at flytte sten fra min cobblestone generator over i den her. Så lad os se. Vi kan bruge noget, der hedder item conduits. Dem vil jeg helst bruge, men der skal vi blive pulsating iron. Og for at lave pulsating iron, så skal vi bruge... Hvorfor kan jeg ikke finde ud af at slå det op? Så skal vi bruge iron og ender pearls i en alloysmelter, det vil sige, at vi skal til at have fat i strøm, så det kan vi ikke helt gøre endnu. Men der er også noget, der hedder transfer dem her. Kan vi lave dem endnu? Vi skal starte med at lave disse her. Det er stone slabs, og det kan vi godt. Og så skal vi have noget, der hedder transfer den der items. What? Items? Her. Der skal vi bruge smoothstone, en kiste og dem her, og så kan vi lave de her transfer nodes. Så det kan vi også godt. Så det tror jeg lige vil arbejde lidt på. Du kan også ændre den, det materiale, der er nedenunder her. I det her tilfælde, der har vi en fakkel, det gør det langsomste. Det vil sige rate, som der står her, det bliver gange 1. Hvis vi putter lava nedenunder, så bliver det vist nok gange 3. Hvis du putter ild, det vil sige, at du laver en flinted steel og sætter ild i en blok, så får du gange 4. Og så har vi i den her... inden i questen, der har vi den her, der hedder Faster Crucible Processing. Og der kan du lave nogle forskellige blokke. Eulorium, Plutonium, Lucrite, Superheating Element og Awakening Draconian Block. De vil gange hastigheden meget op. De her tre, dem kan vi ikke lave endnu. Den er Superheating Element. Det kan jeg ikke huske, om vi kan lave endnu. Superheating Element. Ja, se, der skal vi have Core og Redstone, og så skal vi i gang med stål. Det kan vi heller ikke endnu. Men vi kan nok have lava nedenunder, og så måske lave et par stykker mere af dem der. Det er bare ler og knogler, så jeg skal nok ud og slå nogle flere monster. Nu kommer der en zombie her. Lad os se, om vi kan få hans hoved. Hallo? Må jeg få dit hoved? Det måtte jeg ikke. Hvad med dig? Okay, og en creeper. Jeg håber ikke, jeg falder ned. Åh, det var heldigt. Jeg gik baglæns, da jeg kunne... Nej! De bastard. Okay, de myrder ikke mine køer, det er godt. Så skal jeg også reparere det her, og jeg skal have fikset det her. Vi skal lave en mob farm. Det kan være, vi gør det næste gang, det ved jeg ikke. Jeg vil lige kigge noget mere på det der. Vi gemmer lige... Se, nu, det er noget værre råd, det her. Nå, jeg ordner mit inventory. Jeg tror, vi bliver nødt til at redde den ko. Min anden ko, jeg havde med molten obsidian, den er forsvundet. Der var en masse monster derude. Jeg tror, den er blevet puffet ud over, men ham der, tror jeg, vi bliver nødt til at redde. Fordi... Det her Infinity her, det lader til at være temmelig godt. Hvis vi nu tager min cleaver her og putter herind, vi lavede før, der har vi Attack 27, så har jeg lavet Infinity Large Sword Blade. Hvis vi putter den på, så kan vi opgradere. Så går den fra 27 til 124, og vi får alt muligt andet. Global Travel, og det sender items et eller andet sted hen.
Virtual Portal, det ved jeg ikke, hvad er det der. Apocalypse. Your victim becomes moribund and is affected with increasing levels of wither. Okay. Så det kan vi putte på. Hvad med den her? Hvad gør den her? Okay, prøv lige tjek lige den der durability. 80.000. Ja tak. Vi kan lave den unbreakable selvfølgelig, men vi har stadigvæk tre modifiers. Hvis vi nu tager og putter loopies på her, så får vi lock, og det vil sige, at vi får flere ting. Lad os prøve at gøre det. Sådan. Den burde opgradere sig selv en lille smule, håber jeg. Så nu brugte jeg lige noget af det her. Vi kan nok finde noget mere på et tidspunkt. Men det der Infinity, det lader til at være temmelig godt. Du kan ikke tage det ud i form af ingots eller blokke, tror jeg ikke. Der er noget, der hedder... Nej, Infinity. Infinity. Nej, så du kan ikke tage det ud. Du kan kun hælde det ud i de her casts her. Men det er rigtig godt. Så jeg tror, det vi skal gøre... det er, at vi skal prøve at se, om vi ikke kan redde den ko der. Lad os lige gemme den der. Og nu har vi 10 af dem her, så tror jeg, vi får en quest. Da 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 da. Så to the nether. Nu kan vi komme i nether. Det gør vi næste gang. Okay, lad os se, hvad vi fik. Har vi fået noget godt? Endnu en growth crystal. Det er okay. De er ikke så svære at lave, men det er rart nok at få dem. Så lad os lige putte det der væk. Lad os putte det her væk. Sådan. Jeg åbnede også en loot bag fra et monster, jeg slog ihjel derude. Der var ikke rigtig noget godt i, men der var en mega rubber sapling. Den skal vi plante, men ikke lige nu, fordi den er lidt farlig. Så har jeg taget min obsidian maskine ned, fordi jeg skal lave den om. Jeg vil bare lige vise jer det. Er der nok der i nu? Der er ikke nok der i. Så jeg skal have lavet det her bedre, men det må jeg gøre på et andet tidspunkt. Ikke lige nu. Nu skal vi redde ham der. Hvordan gør vi det? Lad os se, hvis nu tager noget af det her, og så vi laver nogle slabs. Ups, det er ikke sådan, man laver slabs. Sådan. Okay, og så putter det der væk. Så tænker jeg nemlig, at vi kunne lave et lille område herhen, hvor han kunne stå og passe sig selv. Hvis nu bare lige laver det sådan her. Det er jeg rigtig god til at bygge. Sådan. Hvis vi så stiller kronen herinde, det kunne måske være meget fedt. Vi kan måske lige gøre sådan her, og så tage dem der væk. Sådan der. Det tænker jeg, det er godt. Og så vi laver det her gå op. Og så gå rundt om her. Det, jeg har overhovedet ikke planlagt det her. Det er bare totalt random og hurtigt. Yes. Og så prøv at hente ham der. Fordi vi har jo noget... vi har noget wheat herovre. Noget wheat. Will wheat han. Sådan. Så har vi noget wheat, og det tror jeg nok, at vi kan bruge til at lokke ham her, hvis han opfører sig ligesom en almindelig ko. Hallo! Det vil han gerne. Godt. Så lad os se, om vi kan redde ham. Kom med mig, ven. Du skal jo ikke falde ud over. Så får du bank. Nej, det gør han ikke. Jeg har lidt slå på en ko. Sådan. Kan du komme herind til mig? Så vil du vil være en dejlig ko, hvis du lige gad at gå derind. Okay, og så vil vi gøre sådan her. Okay, så kan han ikke komme ud, men jeg burde stadigvæk kunne. Burde stadigvæk kunne malke ham. Ja, se nu der. Okay, og nu burde han heller ikke despawn. Og nu burde der kunne spawne nogle nye derude. Det er rigtig fedt. Men jeg tror, jeg vil stoppe for nu. Vi er ikke kommet op på den der ø endnu, men det må vi gøre på et tidspunkt. Og vi skal også i Nether, det gør vi næste gang. Nu har vi obsidian til det, fordi i Nether er der en masse af ressourcer, som vi skal bruge til at komme videre til at gå i gang med at lave strøm og alle de her ting. Men det må vi altså gøre næste gang. Jeg synes, vi fik noget lidt i dag, og det er jeg rigtig glad for. Og tusind mange tak, fordi I kigger med. Hvis I kunne lide afsnittet, så ved I, hvad I kan gøre. Jeg vil smutte. Tak, fordi I kigger med. Pas på jer selv. Hej hej. Kan du sige farvel, ko? Han siger mu. Okay. Hej hej.